Det er i dag fredag den 12. oktober, og det betyder, at masser af studerende kommer til at holde undervisningsfri, mens resten af Danmark holder efterårsferie den kommende uge. Det betyder altså også, at de næste 7 dage kommer til at være hård druk, hår og fest for de fleste studerende. Og så er der vist også kulturnat i aften. I aften løber Københavns Kulturnat af stablen for 20. gang. I den forbindelse har vi sammensat en lille guide, som forhåbentlig kan vække inspiration hos den fattige studerende. Nordisk Råd har arrangeret fællesmiddag bestående af norske specialiteter og danske øl. Så hvis du i forvejen har spenderet 90 kroner på et badge, kan du lige så godt få et gratis måltid med i købet. Adressen er ved stranden 18, og arrangementet begynder 17.30. Har du en barnlig sjæl eller fået babysitterchancen, så har 3 unge studerende arrangeret en skattejagt i samarbejde med Nikolaj Kunsthal. Ja, jamen, altså, det er en skattejagt for børn, som er baseret på en børnelydbog, som hedder Grøn Flammeskov, som er lavet af Ono Ono, nogen får nogen, og er der også nogen, der fik emails? Ja, jeg får sådan en Christian Hjelm og en hel masse musik. En hel masse, ja. Som Nikolajs Kunsthal, som vi laver dem for, har kontaktet og de vil gerne lave en koncert med dem. Og så har de også kontaktet os for at høre, om vi vil lave en skatjagt. Vi håber, at der kommer sådan vanvittigt mange, så skal man stå i kø til hver post, og så er det sådan, det mister lidt det der intim ting, man har med en skatjagt. Vi ser også helst, at børnene har forældre med, fordi det er i indre by, og det er på kulturnatten, og der er måske også nogle af posterne, der kræver lidt, så man i hvert fald kan læse. Så kan du læse, så kig forbi Nikolaj Kunsthal kl. 18. Hovedbiblioteket byder på et bredt program fra kl. 19 og frem til midnat. Er du til litteratur, og har du en særlig svaghed for digte, der bryder tabuer, provokerer og skubber grænser, så vil forfatter Mette Mostrups oplæsning af sin digtsamling Dø, løgn, dø, være et bud på en god aften. Desuden byder Hovedbiblioteket publikum op til 10 minutters Dance Aoki fra kl. 22.25. Så kom glad! Men er bøger fra old school til dig, så til videre til Cinemateket. Kun 5 minutters gågang fra Hovedbiblioteket. Kl. 20.30 begynder tv-seriequizzen, så kan du din Madman og Matador, er det en oplagt mulighed for at blære sig. Når quizzen er slut, kan du passende overvære Jørgen Leth gå i dialog med litteraturlektor Dan Ringgaard, forfatteren bag bogen Stolelej, Jørgen Leths verdener. Så kig ind. Har du lige mødt en sød fyr eller pige til fredagsbar på dit studie, så inviter personen på en romantisk sejltur i måneskin langs de smukke københavnske kanaler. Og hvem ved, måske ender det med et kys på en bænk. Sikke mange spændende oplevelser, man kan komme ud og få sig i aften. Ja, jeg er i hvert fald ikke et sekund i tvivl om, hvad jeg skal. Jeg skal drikke en stiv. Når årstiderne skifter, så er det som regel også tid til at skifte garderoben ud. Men hvis du er farveblind eller generelt mønsterspasser, så kan det godt blive lidt af en udfordring. Så se hellere med her. Efteråret er over os, og regnen falder. Det betyder, at det er tid til at knappe regnjakken. Shoppingmagasinet har denne måned valgt at sætte fokus på regntøjet. Regntøj, også kaldet skalbeklædning, defineres som overtøj af vandtæt materiale. Shoppingmagasinet tog på strøget for at høre menigmands holdning til regntøjet. Har I en regnjakke klar til efteråret? Ja, jeg har arvet min morfars gamle, så derfor har jeg en. Bruger du den, når det regner? En gang imellem. Hvorfor har du ikke en regnjakke? Jamen, jeg hader simpelthen at gå med dem, fordi de er så upraktiske, de er så store, og jeg ved ikke, hvor du skal gøre af dem, når de bliver så våde. Så en paraply, det er meget let at have med. Hvad er en god regnjakke for dig?
En, der er vind- og vandtæt, vel? Altså, så er man ikke i en regnjakke, når man ikke bliver våd af regnen, vel? Ja. Går du op i, at det skal se godt ud? Nej, ikke når det var en regnjakke, så er jeg egentlig lidt ligeglad. Har du en regnjakke klar til efteråret? Nej. Nej? Hvordan kan det være, at du ikke har en regnjakke? Fordi jeg har tænkt mig at købe et poncho i læder. Det lyder... Altså, fordi der kan min hud ånde. Det kan den ikke i en sådan noget plastik. Så en god regnjakke for dig, det er en læderponcho? Ja, og så en paraply. Men hvad skal en rigtig regnjakke kunne? Hvad er en god regnjakke? En god regnjakke er en regnjakke, der er vandtæt, og en god regnjakke er en regnjakke, der er ondvarm. Hvis man er studerende og cykler meget, hvad for en regnjakke skal man så have? Så er det meget vigtigt, at du har en regnjakke, der er ondvarm. Fordi når du er aktiv, så producerer du sved, og det er meget vigtigt, at den sved kan komme ud af jakken. Hvis man gerne vil med på moden, hvilken farve regnjakke skal man så have? Ja, det er meget svært at forklare, hvad moden er i regntøj. En vigtig element, synes jeg, med regntøj er, at man er synlig i trafikken. Så uanset om den er helt rød eller blå eller sort, som jeg har vist, det er vigtigt, at der er nogle reflekselementer, så man er synlig i trafikken. Er du også en af dem, der har svært ved at trække regnjakken, fordi du ikke synes, den er pæn, eller fordi du synes, den er for dyr? Fat mod København er spækket med butikker, der har regnjakker til hver en smag. Ja, vi befinder os nu på Studiestræde 15 i genbrugsbutikken Second Way, og vi har fundet nogle forskellige regnjakker. Vi har blandt andet fundet den her gule regnjakke til 200 kroner, og den må siges at være meget hip. Den er lang, og den er hætte, og ja, den er god, når vi nu kommer herind i efterårs. Månederne, hvor det begynder at regne. I Frederiksberg Centeret har vi sat jagten ind på et billigt regnslag. Ja, vi står nu herude foran sådan en gren, og her har vi fundet den helt billige og meget simple løsning på en regnjakke, hvis du virkelig er på skideren. Den kan strammes ind her, så den har faktisk lidt funktioner. Og den har knapper her i siden, så du kan skabe lidt illusionen om ærmer. 5 minutter i lukketid finder vi den praktiske løsning på en regnjakke. Ja, vi er nu taget i Føtex, og her har vi fundet løsningen på en praktisk og billig regnjakke. Vi har den her sorte og en lilla. Den har blandt andet lynlås og velcro, og den har skærm. Og så kan den strammes ind i hætten, så den er meget praktisk også, hvis du cykler som studerende. Men lad os lige få nogle priser på jakkerne. Vi er nu vendt tilbage efter vores tur rundt i København, hvor vi har testet regnjakker, og vi har taget de 3 forskellige regnjakker med, som vi testede. Vi har den gule hippe fra genbrugen til 200 kroner. Så har vi den praktiske og forholdsvis billige til 125 kroner fra Føtex. Og til sidst har vi regnslaget fra Søsterne Græne til 17 kroner. Så nu har du altså ikke nogen undskyldning for ikke at hoppe i regntøjet. Find med i næste måned, hvor vi stiller skarp på forkølelse, snotnæser og ikke mindst toiletpapir. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Vi håber, du har nydt det. Hvis du heller ikke ved, hvad du skal lave i weekenden, så kan du tage med mig til Nørklehold i Aktivitetshuset Solkær, hvor vi skal fremstille nisser i alle slags materialer, og så kan vi sælge dem på julebasaren. Og man er helt velkommen til at komme med sine egne idéer. Rigtig god weekend.